Torsdag er der semifinal i Nations League, og det er, når Holland på hjemmebane tager imod England. Ja, men som bekendt så er jeg jo United-fan hele vejen igennem, og derfor så er jeg stadig stor tilhænger af Memphis Depay. Det må så også betyde, at jeg er stor tilhænger af Holland. Jeg har i hvert fald tænkt mig at spille, at Memphis han scorer mod englænderne, og Holland de slår dem. Kom så. Rigtig god kamp.